Ja, jeg har først lige startet den nu. Ja. Skal jeg ikke op til det? Jo, det kan du også. Jo, vi filmer. Nej, ikke lige slutningen. Slutningen, det er der landen jo. Kan vi ikke tage et eller andet, så vi bare Kan du ikke lige hurtigt filme, fordi jeg vil godt se det her? Jo, vi så for. Vi optog den bare roligt. Ja. Kan man ikke? Kan vi ikke tage et eller andet, så den bare kan stå? Ja, vi tager den her papkasse. Nej, den holder man. Den her, vi tager den her, så den. Jeg skal lige prøve at filme med den på. Vent lidt, jeg skal lige prøve at filme med den. Jeg skal filme med den. Hvad? Hvad sagde du? Nej, jeg skal filme med den her. Hvad? Lige måde, tak.